Hvordan går det med dit projekt? Med det der fuglebord der? Hus. Hvad er der? Et fuglehus. Okay. Hvordan går det med det? Det går fint, men det er ikke færdigt endnu. Det er det ikke? Nej. Okay. Hej, skat. Okay. Har du haft en god dag? Ja, Hvad har du lavet? det var svømmeren med Jonas. Nå, gik det godt? Ja. Hvor langt er du egentlig kommet med fuglehuset? Ikke færdig nu. Der var 2 små fugle ude i haven i morges. Simpelthen så søde. Men de var altså lidt kolde. Sultne. Kan vi give det en lille pause med fuglehuset? Jeg ved godt, du er meget optaget af det, men kan vi bare 5 minutter måske? Kan vi? Jeg skal nok kigge på det. Skat? Kommer du ikke herind og sidder lidt? Kommer lige om lidt. Men det er meget så, fordi jeg blev lukket med på sådan et super mærkeligt kursus, altså. Og det var sådan et vejrtrækningskursus. Jeg har aldrig prøvet noget lignende, altså. Men der sidder man simpelthen, og så sætter de et lille bånd på, med sådan en lille inder, der sidder og siger, relax your body. It's very important to relax your body and do it in your own tempo. Breathe through the nose, very carefully, all the way down in your stomach. Det var fuldstændig fantastisk. Så sidder man i 45 minutter. Det var sådan noget ujjayi breathing. Jeg kender ikke det latinske. Nej, men jeg har lige læst sådan en undersøgelse, hvor de har fundet ud af, at 75% af dem, der kan finde ud af ordentlig vejrtrækning, de kommer ikke ud i kriminalitet igen, hvis de ligesom kommer ned og grounder. Okay, for de snakker om, at det dæmper angst. Ja. Altså det der med at trække vejret ned i bunden Ja. af maven, ikke? Og... Jo. Fy for satan. Det er bare det her kød, der smager af lort. Altså, mit smager okay. Er der noget galt med dit? Nej, altså, det er glimrende. Altså, jeg synes, det er en fantastisk sovs, altså. Okay. Du synes sovsen er fantastisk? Ja, jeg synes, det smager meget godt. Jamen, så bliver der hverken sagt for meget eller for lidt om kødet i hvert fald. Det er svært at få godt kød i dag. Ja. Nå, fy for helvede. Det kan smage vinen så også af lort. Fy for helvede. Skal du ikke have lidt vand? Prøv at høre, slap nu af. Tag lidt af den anden her, det er godt til råden.
Den er altså god. Så må du sgu tage lidt af det. Værsgo. Jamen, jeg vil bare sige et par ord, og er jo ikke den fødte taler, men vil gerne sige tak til min skønne kæreste, der har lavet mad til os her i dag, og betalt maden, og det meste af det mursten, vi sidder indrammet i her i vores lille idyl. Ja, tak for tag over hovedet. Skål! Og vi havde sådan en sindssyg, jeg tror det var i 2. 3. G eller sådan noget, hvor vi havde et eller andet flip med, at hver gang vi fik noget at drikke, så skulle vi bare kravle på stillager. Og der kunne man for fanden, man kunne kravle helt op i skyerne. Det var sådan helt sindssygt, og så en kæmpe brand, og så kravlede vi hele vejen op. Og sad helt oppe i toppen, der var Jason, så ligesom så kom, så stod de og lys med sådan nogle lygter nede på gaden her. Det var sindssygt. Og det der reb, det stopper bare. Og jeg flinser fingrene der og ryger ned, ikke? Så viser det sig, at det er den der krog der. Den der krog var lige 1,5 meter over ham. Og det er den. Pling. Okay, nu kommer de hårde varer på bordet. Så er de hårde varer skulle komme ud på bordet. Jeg tror simpelthen, jeg er nødt til at gå i seng nu. Jesper, jeg tror sgu, altså jeg vil også se, om I kan nå den sidste bus, fordi... Nej. Ved du, bliv nu bare her og sov. I skal bare... Jeg kan bare ikke mere. Jeg bliver simpelthen nødt til at gå i seng. Det var så dejligt at se dig. Ja, lige måde. Og tak for dejlig mad og hygge og... Men de her sov på sofaen, Nej, det er fint. det er- Det er helt altså, fint. nej. Nu skal vi have noget at drikke, og meget, lidt at måske. ryge på, og... Ikke for meget, vel? Ikke for meget. Ikke for meget. Nej, ikke for meget. Hun er lækker, ikke? Hvad? Line, hun er lækker. Synes du ikke, min kæreste er lækker? Hun er skøn, altså hun er vidunderlig. Ja, det er hun, ikke? Fuldstændig pragtfuld. Du er en meget heldig mand. Tænder du på hende? Hvad fanden er det for et spørgsmål, altså? Nå, jamen, jeg spørger bare, det var ikke det kunne da godt være. Det gør jeg. Jeg tænder på hende. Jamen, jeg er jo din ven, ikke? Jeg har jo ikke tænkt de tanker, altså.
Jesper!